Det er Alexander her. Jeg spiller sammen med Oliver, som sidder og kører i fucking cirkel. Og Mini og Brian, som er på vej. Og Bjarke, jeg ved ikke, hvad han laver. Han spiller formentlig farming. Det er sgu mig, der kører i cirkler. Nej, han kører ind i etteren. Ja. Nå, han kører ind i etteren. Kom ind i toeren og kom til Göteborg. Nej, fordi der er mange danskere, de skal også have han. Han skal have nogen ind i firmaet, for fanden. Så det kommer til at køre. Hvor er du henne, Bjarke, i etteren? Hvad hedder byen? Skal jeg lige komme og stokke den? Skal jeg lige tage alle dine... Nej. Det er lige noget hemmeligt, hvor jeg kører henne. Jeg kommer og stokker dig. Fuldstændigt. Altså, jeg ansætter en til at stokke dig. Pis også, jeg ikke er på min computer på min på Mac'en. Så kunne jeg lige se, hvor han var henne i byen. Så kunne jeg lige komme og stokke den by, hva' Bjarke? Hvordan kunne du se det? Hallo, jeg skal gøre reklame for IBM Transport til Food. Det er bare samarbejdspartner. Ups! Ja. Det hedder ikke TM Food mere. Nå, har du hørt det, Brian? Ah, to for helvede, lort! Puss! Ej, hæv mig i øret til hovedet, mand. Og det var så godt, sådan en tysker ind, mand. Sådan, så er jeg igen. Som umiddelbart lækker. Typisk tysker. Typisk tysker. Jeg lover ikke at komme med i filmen. Hvorfor ikke? Okay. Jeg kunne høre, at min kæreste kom hjem. Okay. Nu har jeg sagt til YouTube, du er med, så er du altså med. Ej. Så kan man ikke. Det var selv, Brian. Øv, bøv. Alex, jeg har en time og 34 minutter nu. Okay. Jeg kører 135 i 11, det giver jeg 100. Ja. Okay, Brian, så overhaler du mig meget snart. Jeg har også ham idioten der. Han smadrer kraften med mit 12. gear, mand. Det er sådan en, man kalder for en torsk. Det nej, han kan jo ikke være en torsk, når han er en spade. Ja, det er sådan en som dig. Det grin der. Kæft, han lækker ham tyskeren der. Kæft, jeg skulle da ham, jeg blinkede af før. Mini, hvad fuck er det med grin, man? Det var ligesom i dag i videoen, du grinede bare fucked up. Jo, det er ham. Det var ham, der holdt med den gamle Mercedes-drenge. Han er sand og grin. Nej, hvor er det, jeg styrer dig? Det var Søren Spætte. Jeg har også grinet fra Søren Spætte af. Get him every time. Og så har de mig kørt ud igennem mig. Hvad fuck var det? Ud igennem mig, for helvede. Ja, hvorfor ikke? Kør så. Hvis Alex, hvis du holder i vejen, hvis vi kommer på værkstedet i Göteborg, mand, så banker jeg de der ind i dig. Fuld af gardiner. Han står stille i luften. What? Ej. Det var fordi jeg var på pause. Du stod stille i luften, fuck dig. Fik du det med i videoen? Ja. Altså, hans bagdæk, de står bare kørt rundt imens han var oppe i luften. Kan du se, hvad der står i min rode? Hvad så fuck it? Der står ikke noget, fordi der ikke står noget i min rode. Der står Scania for life. Nej, jeg tror, der står... Skal vi ikke have noget lastbil 6? Jo! Jeg kom! Jeg joiner dig fandme da. Hvor vil du have den ind? Pisse bagfra. Forfra. Bagfra. Ja, det er mere bagfra. Jeg kan ikke høre mig. Jeg kan ikke lave stønlyde. Sådan der. Mig og Bjarke gider ikke sidde og høre på jeres sexvej der, altså. Nej. Hey, Mini, han er der! Skrid med dig, din bitch. Er det rigtigt, Bjarke? Yeah. Bjarke? Ja? Vi gider ikke høre på deres små lege der, de gør at sidde og lege dem der. Lad os følge med, Mini. Det er da stadig samtalen. Ja, de kan holde deres lege lidt for sig selv. Det er godt, jeg ikke har multiplayer da. Så, Mini. Så. Ej, jeg har hænger på, så jeg vil helst undgå at skade den mere, end den er i forvejen. Spørgsmålet er, om man skulle skade den. 1% skade. Skal du aflevere den her? Ja. Ja, tag opgaven. Wow, Alexander! Mini, jeg gjorde det der med at bremse op, bare lige direkte op. Hvorfor fuck væltede du en vogn? Mig? Fuck, man, det tror jeg, man kan se på videoen. Du skubber til en vogn for helvede.
fuck, der ligger sgu den. Den der vogn, den ligger sgu da bare der, mand. Den gule her, kan du se den? Alex, prøv lige at køre hen til den vogn, jeg har væltet Oliver. Hvis jeg har væltet nogle vogne ved dig, så kører hen foran den. Jeg kan ikke se, at du har væltet nogen vogn. Jeg kan kun se, at der ligger en væltet vogn der. Ja. Holder du foran den? 2 sekunder. Gør hen foran de to vogne, jeg har væltet. Så jeg kan se, hvor sådan cirka de er henne. Her er der en vogn, Mini. Og herover der skubbede du til vognen. Okay, så holder jeg foran den anden. Herover der er den ene, du skubbede til, og den anden den lag derovre, hvor jeg holdt før. Her er den anden vogn, der er væltet. Den der gule vogn, den ligger lige her, hvor jeg holder. Okay. Smin, der ligger der sådan en norsk vogn. Er det med diesel eller ej? Er det sådan en rund en, eller er det almindelig trailer? Ja, det er bare en almindelig trailer. Okay, så er det ikke de samme, så. Men den gule her, det skal du fucking glæde dig til at se, Mini, hvor du skubber den. Holder jeg i den? Tæt på. Hvor er Brian? Er du i Gøteborg? Jeg teleporterer mig til værkstedet, men sammen, da jeg kunne fornemme Gøteborg. Hvorfor fuck er der så mange i Gøteborg lige pludselig? Vanvittig! Sig mig, skal de til at lave convoy, eller hvad fuck er der galt? Ja, Ghostbuster, han er her også i byen. Ghost Poison. Yeah, alle sammen kører igen. Så er I samlet, eller hvad? Ja, næsten. Hvad mangler I? Vi er 4, vi mangler 8, nej. Nå, skal vi se at få lejet noget chicken, guys? I har fået gemt dig hele lortet, eller hvad? Nej, det gør jeg. Nu skal I huske, at jeg kan gemme, så vi ikke behøver at tale penge, eller hvad? Ja. Smart. Nå, men hvor skal vi lege chicken dernede, Mini, på den rave? Nej, jeg var bare nede og vende rundt. Nej, men jeg synes, vi gør det på den lange hernede, for der kører ikke så mange. Nå, der hvor jeg kørte ned og vende rundt. Ja. Jeg kører op i den anden ende, og så Mini, du bliver bare der. De andre, I kan køre, hvor I vil. Om I hjælper Mini eller ej, det er jeg sgu ligeglad med. Jeg tager jer alle sammen. Jeg kommer, Alex. Jeg skal bare lige have gemt. Okay. Jeg har lige gemt. Ind der. Hvor siger I, I holder henne? Inden man smadrer lastbilen. Til venstre. Og så til venstre igen, når I kommer nedad. Vi er 3, der kommer den vej. Oh shit. Vær klar. Jeg er på vej. Nej, Mini, ikke vær på vej, Mini. Det er så episk ud, det der, mand. Hold da kæft. Alex, skynd dig ned og se, hvordan meget Brian vi er. Oliver, han undvig. Snakker du om? Jeg skal ned og se det. What the fuck, det ser episk ud. Jeg så kun Mini vælte. At det lignede bare sådan en eksplosion næsten. Ja. Og lagt på! Ej, Alex! Så skal vi bare have Oliver til at komme. Ja. Bare gør ind i dem, bare gør ind i dem. Hallo, Wakba! Ind i os! Fuck du. Ved I hvad, jeg skal slå mit museret. Sådan der. Men det var så godt. Er I klar? Jeg teleporterer mig lige tilbage, tror jeg. Jeg trykker bare load. Jeg skal kun 2%, Brian. Jeg kan ikke stå. Sådan der, nu kom jeg. Hent gennem spil. Der, ja tak. Indlæs. Ja. Okay, mig og Alex, vi kører helt ned, så dig. Og så Oliver og Brian. Ja. Kan du overtage samtalen? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan. Sådan der, nu er okay, så gør du, Alexander. Okay. Det gør jeg. Det er jo ligegyldigt. Undskyld, YouTube, jeg skal bare lige hurtigt ringe gruppen op. Sådan der. Sådan. Undskyld, YouTube, men jeg skulle lige ringe gruppen op, som I hørte. Så jeg kører ned i den anden ende sammen med Mini. Kør så, Mini. Ja, så skal vi bare have Brian og... Og det var Brian, I holder heroppe. Der er Eko. Ja. Og så kører vi ikke før tid. Brian, du skal lige slå det mikrofon fra. Oliver, du skal længere tilbage. Jeg kan ikke komme længere tilbage. Du skal så langt tilbage som muligt. Gør jeg ikke komme længere tilbage. Godt. Han var ved at flyve. Ja, men bare så tæt på som muligt inden.
Jeg kan sgu ikke komme længere til. Raoul, der sker ikke noget ved, at vi kører ind i det her lort. Dag igen. Nikolaj, kom til Gøteborg, vi laver funny moments. Hvis det er, altså, hvis det er Nikolaj, der er herinde, hvis det ikke er Morten. Det er mig. Det er mig, hvem? Morten? Ja. Okay, super. Ej, for helvede. Ja. Så hver gang det er mig, der kommer ind, skal jeg altså... Ja, jeg kører derop. Alex. Er I klar derop? Ja. Ja, ja. Ja, hvorfor ikke? Det her, det bliver epic, det gør. Det her, det bliver så epic. Og hvem er det? Ja. Det er Oliver, jeg kører lige imod. Walla dig! Jeg kører imod, godt for Alex! Brian, han vælter! Jeg vil prøve at ramme Mini på samme tid med, at jeg ramte ham. Hallo, Mini, vi skal over vælte i svinget, hvis du stadigvæk kan køre. Hvem er det, der har så mærkelig lyd? Hvad? Der. Kom nu, Ole. Start nu. Anders Sandak. Mini, jeg skal over vælte i svinget. Jeg skal. Anders Sandak. Det skal jeg også. Jeg skal lige skrue ned for min... Så skal vi over vælte i svinget i YouTube, som i den, den allerførste funny moments. Er det ikke nummer 2? Det er det nummer 3. Hvorfor gik Bjarke mon? Han skulle nok i seng. Ej, for sat. Nå. Jeg går jeg væltede ikke. Jeg væltede ikke. Ej, men det gør jeg. Det gør jeg fandme også. Er vi klar? Fuck, det ser godt ud. Ej, jeg landede på alle fire. Nu skal vi bare lige have Brian, nu kommer Brian. Brian, du har bare vælt denne gang. Vælt, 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 vælt. Ja! Der er en dansker derovre, der bare holder og kigger på fire danske lastbiler. Eller prøv lige at se ham, det er danskeren derovre, han holder bare og kigger på os, som om what the fuck. Åh, oh, jeg loader lige min gemte profil. Ja. Vi filmer til YouTube. Jeg har også skrevet til ham. Vi har det bare sjovt, når vi kører. Good luck. Good luck. Jo, tak. Okay, jeg tror bare lige, vi tager det gennem det spil, ikke? Jeg gør i hvert fald. Det gør jeg også. Jeg skal 74%, mand. Hvad sker der? Jeg er skadet 100%. Jeg er blevet skadet 89. Jeg kom bare i høj fart, og så drejer jeg bare rettet fuldstændig. Nu vil jeg prøve, hvor der ingen... Ja, jeg også. Nu prøver jeg, hvor der slet ingen strøm er til rettet, hvor der... Hvor det fuldstændig er død. Så, nu har jeg ingen strøm i rettet, så har jeg nemmere ved at vælte nu. Hvad mener du med ingen strøm? Reservestyringen, det er den, der får til at larme, når jeg kører. Nu har jeg pillet strøm fra. Det eneste, den trækker strøm fra, det er computeren. Hå? Walla dig! Jeg er faldet ned i vand! Han faldt ned i vand! Jeg synker længere ned, længere ned. Åh, helvede, det er pis. Jeg er faldet under verden. Han faldt i vandet! Det er så fucking godt ud. Ja, okay, Oliver, du er 15, 16, 17, 18, 19, 20... What? I kommer 2-2. Jeg er 3 km væk fra jer, nede i vandet. 4 km nu. Join mig, drenge. Join mig nede i vandet. Okay, jeg sgu da ikke, mand. Oh my god. Årh, kæft, den stiger bare mere og mere og mere og mere. 45 snart. Jeg små, der skulle lige hen til mig igennem et sted. Det gør jeg også. Fuck, det er svært, når der... når der ingen strøm var også til rettet. Er det så... Hello, er det så hårdt at dreje, er det ikke? Oliver, hvordan der er det? Der skal ikke meget til, for at du vælger bare rundt. Oliver. Hvordan er det, man indstiller den til at dreje med musen? Det går du ind i kontrolindstillinger, og så vælger under tastatur. Jeg sagde den, Oliver! Der var der står kun tastatur, ikke? Og så vælger du tastatur plus musstyring. Okay, sådan. Kæft, det regner heftigt her, hvor jeg er, mand. Er du ikke nede i vandet? Nej, ikke mere.
Okay, men der er to os. Fuck, hvad man drejer skarpt med det her lort. Der er to af os. Brian, hvad vej tager du? Højre eller venstre? Højre. Tager han. Han skal tage højre. Det gør han også. Jeg tog ind i Aalborg. To han højre. Ja. Åh, hvor er god til at gætte, mand. Halløjsa. Ui. Ren. Nu skal jeg over og prøve at svinge i svinget. Oliver. Ja? Kan jeg over og prøve at svinge i svinget? Du skal bare trykke håndbremsen ned, og så bare totalt dreje den over. Så skal du bare totalt dreje den over. Det er mega sygt. Jeg ligger på taget. Ja, jeg er bag ved Oliver. Er vi klar? Skal jeg falde ned i vandet igen? Jeg kan ikke se det, hvis det er. Ej, nu. jeg står... Ej, se mig. Jeg står på hovedet også, men jeg kan ikke komme ud og kigge til jer. Ja. Og Mini ligger ved siden af Alexander, jeg ligger for mig selv. Jeg kan bare se Minis lastbil i bagspejlet, ikke andet. Du kan sætte en knap til sådan, at du kan kigge omkring, selvom du har musestyring på. Hvordan gør jeg det? Inde på indstillinger? Inde i indstillinger. Inde på tastatur, eller hvad? Så er der en, der hedder roter et eller andet. Jamen, er det inde på gameplay eller tastatur? Inde på tastatur. Okay. Brian, bliv liggende, så kommer jeg den anden vej fra. Nej, jeg var... Nå. Bare flyv over mig, Mini. Det er i orden. Jeg er bange. Alex, du ved, den vej, du ligger med snuden, det er den vej, jeg kommer fra. Ja. Og så banger jeg disse der bare ind i dig med fuldlykket i. Der er mange nu i byen. Kæft, hvor det bare godt, ja. Har du fundet knappen, Alexander? Vi er faktisk lige i byen nu. Ja. Lige se, hvad den hedder. Roter kameraet ved hjælp af knap. Ja, Alex, den skal du tage. Alex, skriv lige på engelsk til de ni, at vi laver funny video, hvis vi kører som død og helvede. Okay. Og var det bare en dejlig tur. Jeg tror bare lige, at jeg henter gennem spil. Hvem vil... Jeg kører et bolde, det giver. Hvem vil, hvad hedder det... Køre mod mig? Det kan jeg godt, Brian. Jeg indlæser mig gennem spil. Jeg er på den lange vej. Det er også der, hvor Oliver han ligger nede. Der kommer jeg også. Jeg ligger ikke der nu. Nej, men det er den vej. Det er, hvor vi kørte imod hinanden sidst. Ja, jeg kommer. Regner det også helt vildt meget, vi er? Nej. Det regner helt af helvede til. What the fuck? Det er et eller andet. Hold lige vand lidt, Mini. Mini! Why? For satan, Mini! Fløj lige over mig. Er det med, Alex? Yep. Sådan. Hallo, nu skal jeg... Hey, Brian, hvor var du var? På den store vej. Oliver, vi skal over vælte. Vi kørte imod hinanden først. Nå, skal vi? Mig og Oliver, vi skal lige over vælte hurtigt. Oi. Bare du. Hvad bare fanden du, laver du? Jeg kom bare til du fik, at... Bare du fik mit film med. Jamen, det gjorde jeg. Super. Super. Sådan, det er bare lige meget, eller hvad? Ja. Nå. Men Oliver, hvordan så det indtaget ud, da jeg kom flyvende over dig? Du kom bare sådan snittet mig næsten. Altså, på ladet. YouTube, så er jeg også på med film. Og jeg skal til at køre mod... Hvad fuck har han gang i? Miniholm. Nej! Og så kører jeg sammen med Alexander og med Oliver. Ja, det er også. Og så har vi en, der bare lytter på. Det er mig. Ja. Hvad, Brian, hvad vej tog du? Kørte du til venstre eller til højre ved værkstedet? Okay. Jeg kører til højre. Er du ved at være klar, Brian? Skal vi vælte ned igen, eller hvad? Nej, jeg er ikke klar endnu helt, fordi Oliver var her også. Okay, jeg skal lige have sådan... Lige have den gået rundt her. Du siger bare, når du er klar. Nå, det var Alec, der kom. Ja. Wow! Oh! Det er så godt ud, det der. Er du klar? Ja. Nej, du kørte til højre, gjorde du ikke? Jo, jeg kørte til højre. Jamen, vi Så kører jeg lige over på den anden. Mod dig. Oliver, så du det? Ja, selvfølgelig gjorde det. Jeg ligger bare og kører rundt hernede. Eller vent på, vent med at gøre det til jeg kommer. Jeg vil se på.
Ja, Alex, så skal du have snuden ned mod så mod mig eller mod Brian. Jeg skal have det med på min video, det skal jeg. Lækker! Standard. Altså, hvad fanden er det, I laver, altså, helt seriøst? Kører snor lidt rundt. Ja. Sidder og leger helikopter. Kæft, det regner helt af helvede til lige nu. Og det var fedt. Ja. Sådan der, vær klar. Ja, men jeg skal lige have Brian til at være klar. Hvor skal vi køre hen? I skal bare køre nedad. Jeg håber på, at I rammer hinanden ved busterminalen, fordi så vil jeg være stå og vente der. Jeg er ikke klar endnu, Brian. Jeg ramte væggen, så jeg skal lige have fundet det der. Fuck, det gider jeg ikke engang til at magte med at finde bakgear. Det er fandme typisk svensk. Jamen det er bare mig, der lige hurtigt skal gøre noget. Og Oliver. Jeg skal bare lige bakke ind her. Bakker ind lige her. Er du klar, Midi? Ikke nu, jeg ramte rækværket dernede, så jeg har svært ved at finde bakgear. Jeg står og bare venter. Jeg kan se Brian herfra. Ja, men jeg er på vej hvis ud. Hvis Oliver er parkeret der, så skal... Der kommer en imod mod os. Ja. Jeg tror ikke, det er ham, er det? Nej, det er ikke mig, der kommer. Der kommer en mod dig, Brian. Hvor? Der er ikke mig. Bare hold stille til for en skade. Hallo, jeg skal ned til Mini. Oliver, han holder nede ved Brian, så kan jeg lige så godt holde mig ned til Mini. Jeg er klar. Der er nogen, der kommer mod, jeg skal bare holde stille, så får de skade. Klar, Oliver? Ja, ja. Jeg er også klar. Er I klar? Ja. Kører vi nu? Ja! Yeah. Yes! Så ses vi! Jeg vil se, om jeg kan tage jer begge to på én gang. Ah. Hvem tog jer? Det er kun jer, der er væltet, mand. Bliv liggende! Så kører Oliver ned i den anden ende, jeg kører ned i den anden ende, og så butter vi ind i jer to. Okay, se i orden. Hvis min motor, den holder. Jeg har kun skadet 2%. Kan du tage Oliver? Jeg har skadet 43. Kan du tage Oliver? Okay. Ja, jeg og Oliver lige præcis. Perfekt. Ja, Oliver, de... Der kommer en lastbil hernede, hvad fanden gør vi? Åh, nej. Det er lige meget, jeg kommer nu. Lad være med at flytte jer. What? Hvem har imod mig? Han skal flytte sig, ham der. Nå, vi må ellers smutte for hans skyld. Watch out. Ja, det skal jeg. Ej, han filmer drengen, jeg kan se det på ham. Han filmer til den der report. Kør for satan. For helvede, væk for helvede. De burde jo kunne se for samme firma, for fanden. Okay, vi flygter til en anden by. Ja, helt sikkert. Bare kør for helvede. Ej, report center. Han skrev det? Nej, det var Oliver, der skrev det. Lad os se, kom i stedet her, væk fra den der by, mand. Nej, hvorfor skriver jeg? Så kan han se mit navn. Hvor kører vi hen? Vi kører til Jødeborg, hvis det er tætteste på. Eller... Vi er sgu da allerede i Jødeborg. Og han er smuttet, drenge. Er han smuttet? Super. Ja, det er kun også i byen nu. Åh, dejligt. Så kan I lege. Guys, jeg tror, jeg kommer ned til jeg kommer ned i det der sving, og så vælter jeg dernede til jer, sådan en ting. Oi, jeg skal ikke vælte endnu for helvede. Altså, idioter. What the fuck goes poison? What? Oliver! Vent, bliv liggende alle sammen, bliv liggende for satan. Men mindre I ikke ligger ned, så må I gerne køre. Fordi så kører jeg op i den anden ende og kommer igen. Ja, han skal bare op i enden, så smash med. Det virker fucking godt med musen og dreje, det gør. Ja, det er sindssygt. Man kan lave triple salto og alt muligt pis. Det kan godt være, at man lige skulle prøve det. Det er fucking genialt. Du drejer egentlig ret, det er lige så godt. Du drejer fucking hurtigt. Ja, men det her, det skal prøves med musen. Jeg skal se, hvor pisse sjovt det er. Det gælder bare om at trykke håndbremsen ned, og så bare totalt smask. Jeg behøver sikkert at trække håndbremsen for at vælte, Oliver. Ja, men nej, det gør det jo bare. Du gør bare sådan, du får flere flips. Ja, jeg gider altså til at finde det der fucking styring der. Ja, det tager 2 sekunder. Mini, jeg kommer nu. Han har ikke fundet det endnu. Jeg ser dig. Ej, du landte på
blandt andet på julen. Så kører jeg over igen. Min motor kan holde til det. Hvad så, Brian? Kommer du også? Eller hvem det nu var, der kørte ned? Jeg kommer igen, guys. Bare vent. Ja. Vi venter bare her. Vi går sgu ingen steder. Nej. Vi lever sgu ingen steder. Ej. Nå. Hvem er det, der er så ulækker? Det er fandme Alexander. Ej, Alexander. Øv. Det er fandme ikke mig. Øv, det er mig. Oliver, øv. Øv. Jeg får Brian med, tror jeg. Ja. Brian, han er så dårlig til at vælge, fordi jeg nækker musen på. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det. Jeg kan hjælpe dig. Det kan Alexander vise dig. Ej, jeg lander på 4 igen! Visst, det er han. Det er genialt. Vi trykker F7. Det gør jeg ikke, jeg trykker bare load tilbage. Åh, yes. Ah, det stoppede næsten af regn. Er vi klar til at køre? Skal vi ikke køre, skal vi ikke køre ned i en klump? Hvor ned? Jo, alle fire! Jo. Alle fire på en gang. Så kommer jeg lige tilbage til mit gemte spil. Løb i vejen, drenge. Jeg glemmer til, når jeg falder med at rydde det græs her sammen, så skal jeg presse det. Jeg er i gang med at lave... Brian, nej. What the fuck? Bliv liggende, eller holdende, eller hvad I gør. Nej, hvad fanden, hvordan gjorde du det, Brian? Han lavede en salto. Han lavede en fucking salto, forlænder. Det var en fucking forlænder, det der, uden problemer. Han landte på julen igen. Jamen, jeg kan ikke komme ud. Altså, nej, bare blive liggende, jeg skal se, hvordan det ligger dernede. Han holder, det er heroppe, han holder. Mini, han lavede en salto, og så landte på hjulene. Han fløj over Oliver. Fik I det med på video? Ja. Okay, jeg gjorde nemlig. Ja, plus Brian. Brian, kommer du ud, eller hvad? Ja, jeg skal lige. Ja, men nu er jeg så taget loaden, så jeg kan ikke se. Du får se det på videoen. Fuck, det ser godt ud. Hvornår, kommer den op, eller hvornår slutter den? Den slutter, når vi... Nå, jeg smutter op ad Alex. Alexander, du kan jo sagtens klippe ind. Lav en del 2. Hvem fanden var det? Mig! Hvad fanden har du gang i? Jeg drejer lidt for skarpt, og så glemte jeg at bremse. For satan, altså. Tror du teleporter dig tilbage? Vi skal altså køre alle fire, kom nu. Ja, men jeg skal lige have min load igen. Ja, tak. Men jeg kan ikke finde mit bakgear, så lige snart jeg siger kør, så kører vi. Ellers kan jeg ikke finde mit bakgear. Jeg venter da bare på dig så. Okay, bare kør. Oh shit. Det her går ikke. Jeg er for presset. Jeg føler mig presset. Så kører vi, Oliver. Det gør vi. Do it. Lad os gøre det. Ja. Jeg får jer med to med på videoen. Fuck om jeg gør. Walla. Hello, Mini, flyt dig, Mini. For satan, mand, hvor er I dum. Ej. Lad os se, om jeg kan komme rundt. Øj. Mort. Gutter, vent, jeg kommer. Prøv at se, hvordan vi ligger. Ja. Jeg fik 0%, lol. Jeg fik 95%. Kommer nogen nu. Vent på mig. Ja, det er lige meget. Og jeg ligger skide godt, så jeg kan se, når der kommer to. Ja. Jeg ligger fucking godt til, når Oliver, han kommer. Det gør jeg også. Er I klar? Nå, det skal du vælge. Det er højre herover. Den her. Walla dig. Wow! Fuck! What the fuck?
Prøv at se, hvordan vi to vi ligger, Brian. Ja. Skal I ikke komme igen, eller hvad? Ja, kom igen. Kom igen, så. Nå. Hallo Oliver, hvis du vælter, så bliver du bare liggende, fordi så er det min tur. Du rykker rigtig rundt, Vinny. Prøv at se mig, jeg rykker sådan her. Ja, op og ned. Ja. Ja, Brian, vi ligger skide godt, vi gør. Du rykker op og ned på Brian, hva'? Oliver, kom nu. Ja, på vej, mand. Take it easy. Alex, slå lige dit baklyd fra. Go on, man. Kom så, for satan. Hallo, Akbar. Nu er det altså min tur. Nu er det min tur. Hallo, Akbar. Bare bliv holdt dernede, Oliver. Ja, jeg holder bare her. Jeg holder bare her og tæller. Ja, det er godt, Oliver, det der. Hvem er der har blink på? Det er Brian. Ah, så joiner jeg ham. Også blink på. Guys. Han var høre lufthorn og alt muligt pis. Guys. Ja. Her kommer nye. Ja, kommer Alexander. Ja. Jeg lander på alle fire. Jeg kommer igen. Jeg er ikke fucking meget skadet. Oliver, kør med. Alex, hvad med at hæve dit baghjul, hvis du kan? Det kan han godt. Så det er sjovere, så har du lidt mere at vælte på. Meget på reglen, lige bare lægge den her med katastrofeblink på og ruteblink. Satans, min motor starter ikke. F7 er lige hurtig. Why? What? What the fuck? Hvad fik I det på video dernede? Ja. Så er der en. Jeg synes, vi drejer rundt, Mini. Vi danser. Ja, ved mig der ligger vi begge to bumstille. Ja, nu rykker du der. Jeg kommer nu, guys. Jeg kommer nu. Jeg har lige taget mit save game, så kommer jeg igen. Nu kommer jeg. Oliver, skal du med? Ja. Sådan der, jeg kommer nu. Vent lige. Jeg kører foran dig. Nej. Okay. Er mit baghjul hævet? Nej, det ja. Det tror jeg sgu egentlig ikke, det er. Nå. Fuck that. Ja, det er også pisse lige meget. Jeg kan vælte anyway. Oh. Jeg landte på hjulene igen. Jeg kommer igen. What? Bliv liggende, Oliver! Prøv lige at vente. Jeg rykker sgu ikke. Jeg skal lige have... Oliver, kan du se ned under vejen? Ah, jeg kan bare sidde i noget græs. Jeg kommer igen. Fuck den igen, om jeg gør. Oliver, du skadte mig. Alex eller Oliver, I skadte mig lige 2% mere. Det var mig. Jeg har 100%. Jeg røg frontalt ind i dig, Mini. 53%. Lastbil, den er helt skiltet. Ja, din lastbil forhjul, de forhjul, de kører endnu. Ja, de kører bare rundt. Drrrrrrrr. Ja. Ah, det lyder til, at du prøver at se, om du kan starte, Oliver. Ja, det går ikke. Jeg startede. Men kan du køre? Jeg kan ikke gøre noget, jeg vælter. Ah, Alex. Ja, men jeg skal lige prøve. Håber jeg er så tilbage. Ja. Jeg skal lige have min dæk til at stoppe. Hjælp mig en eller anden. Jeg kan ikke gøre noget, fordi min lastbil gider ikke lægge stille med hjulene. F7 kan du da. Det er sgu rigtigt. Det koster mig penge, når jeg kan bare teleportere mig tilbage. I don't give a shit. Jeg bliver liggende. Okay, min idé det er fandme fair nok. Jeg tror også, Oliver han bliver liggende nu. Gør du det, Oliver? Han kan sgu da ikke se noget. Hvad er der? What? Du ligger allerede ned igen? Ja. Har du taget et autosave, eller hvad? Ja.
Så kører vi ned og røver med. Ah, jeg er den eneste, der ligger heroppe. Ja, jeg kom til at slette mit et ikke pengeskyldende gem. Gjorde du? Ja. Så sætter vi til at være her. Hvem er det, der kommer? Mig. Alexander Holmland. Hvad skete der for det? Det er ikke. Prøv at blive liggende, så skal vi få Brian og Oliver til at komme herop. Jeg kan se. Jeg er på vej. Jeg kan se. Prøv at se, hvor jeg ligger hen, hvor jeg lander. Prøv at se, hvor jeg lander. Jeg ramte ind i lygtepælen. Er vi klar, drenge? Ja. Jeg holder sgu en lastbil, der kigger. Nej! Åh! Oh! Åh! Oh. Og så skriver han Hallo, bare skriv haha ned i chatten. Fordi så tror det, at så ved det, at det bare er sjov. Ja, men det er han sidder og skriver. I skal bare skrive i chatten, altså I skal bare skrive. Fuck, hvor sjovt. Og jeg har skadet 100%. En lastbil ved ikke holdt stille. Hvad kommer du igen? Okay, fair nok. Hvad er din lastbil? Oliver. Kom, Oliver også. En lastbil. Jeg har fået skadet 100% af at ramme ind i den fucking lygtepæl, mand. Hvem kommer? Oliver? Oliver og Brian, de kommer. Okay, fair nok. Så du kan se dem? Yep. Jeg følger dem begge to med kameraet, når det er, at de kommer nedad. Super. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvor lang tid vi har optaget i. Yep. Jeg glæder mig til at se de 2 eller 3 videoer, der er kommet ind af Bonny. Oh shit, flyt! Oh. Hvor lang tid har du lige optaget, mand? Han er ved at... Gutter, jeg kørte lige ind i en busk og blev skadet 30%. Jeg er ved at ryge ud over. Ja, det ser da godt, Brian. Men det så fucking godt ud. Oliver, han ryger ud. Det er ham, der ryger ud i vandet. Jamen, jeg var da også med det. Ja, men Oliver... Ja, men jeg er den eneste, der har gjort det. Ja. Brian, han røg ned igennem jorden på et tidspunkt, da han holdt inde ved et hotel. Så røg han bare ned i jorden. Så nu kommer Oliver. Ja, det er sgu altid sjovt at følge. Ja. Roller dig. Oh shit, han rykker på mini fuldstændig. På alle fire. Hvad sagde du så holder på alle fire? Jeg fortsætter, jeg kommer, drenge. Jeg kommer. Jeg har 100%. Og du kan stadigvæk køre. Ja, bare i første gear. Han skal bare lige langt tilbage og så lige vende igen. Ja. Og så kommer han i første gear igen. Det kan han bare ikke sætte ud til. Heller ikke med vel, så. Det kan man ikke. Man kan ikke vælge i første gear. Vel ikke, når man kun kører 16 timer. Nej, det er det. Jeg har brugt meget benzin på det her, mand. Ja, jo. Slukker ikke med stadsbiler, når I først er væltet? Nej. Åh, det stopper med at regne, drenge. Jo, den var lukket. Det er godt nok hårdt at passe. Åh, det så godt ud, det der, Alex. Jeg ligger med det i jorden. Hey, jeg kan se det hele herfra. Det er tactical wheel. Jeg kan se, hvis Oliver ryger ned i vandet. Nå, nu ligger vi alle sammen ned. Så kan vi starte forfra alle fire. Ja. Nu kan vi fucking starte forfra alle fire, mand. Let's go. Fuck yeah, det bliver sjovt, når den kommer på YouTube, mand. Vent på mig. Vi gør alle sammen i flok dernede. Jeg er hopper og danser. Hvorfor vælter du altid ved værkstedet? Det ved jeg ikke. Det er vel sådan, du er safe. Nej, ja. Jeg kan ikke engang køre. Det regner ved mig. Det gør det bare, ikke særlig meget mere ved mig. Det gør det bare ekstra fun. Mit det stopper nu. Hvad er minikop? Er du også her klar? Smart måde at holde på, Brian. Jamen, jeg kunne ikke gøre noget. Jeg kommer nu, guys. Bare kør. Jeg kommer også nu. Ups. Walla. Jeg har trykket 2, så jeg kan se, hvad jeg selv gør. Jeg skulle Brian, han har også alle 3 her. Det er nok i dag. Ja, det har jeg. Let's get ready to rumble! This is a Royal Rumble match!
It's a Royal Rumble match! Wow, der røg ned i vandet! Der røg ned i vandet! Der røg ned i vandet, mand! LOL! Der er fucking mange meter fra jer! Brian, prøv at blive lækkende! Oh shit! Brian, hvordan kan du vælge, når du spiller med tastatur? Hvor langt ned er jeg, guys? Det ved jeg ikke, Alex. 3000. Jeg kommer igen. Det gør jeg også, og Oliver og Brian, hvis I ikke er flyttet, så bliver I liggende. Ja, jeg ikke. Jeg kan ikke flytte mig. Er du klar, Alex? Ja, det ved jeg godt. Alex, hvis jeg nu kører foran dig, så kan du få mig, jo, når jeg banker ind i Brian. Der kommer en lastbil, vent. Man kører. Ja. Jeg holder bare og venter på Mini nu, så der er jeg... Der kommer flere. Nu kommer der mange. Gør der? Ja. Fuck that. Ah, ja, der er kun en mere. Er der to, eller er der en, der kommer imod os? Ingen af dem gjorde vist. Der kommer imod, ja. Så kører Mini. Så prøver jeg at se, hvor godt jeg kan følge dig. Fordi jeg ved ikke, hvor godt jeg kan følge dig. Jo, nu kommer der en ned imod jer. Ja, ja, det er lige meget. Vi kører over i den her side, over i den rigtige side. Men jeg ved ikke, om jeg kan nå at få dig med. Fordi jeg er jo ikke så hurtig i optrækket. Oh, nej. Høre. Så, det er crazy. Oh, jeg lander på jorden. Oh, yes. Oh. Jeg tog turen igen. Jeg ved, hvordan man gør nu. Det gør jeg nemlig også. I skal bare køre hen til hegnen. Jamen, I skal dreje lige lidt før hegnet, og så ryger I ned i vandet med det samme. Ja, jøgner der fandme, så kan vi sidde og kigge på hinanden, mens vi drejer rundt. Jamen, jeg skal lige... Jeg kommer i... Alexander, han fortsætter! Oliver, jeg kommer lige bagved dig, faktisk. Hvad fanden er det for en... Ej, det er sgu da ikke dig. Nej. Ja. Nå, okay, super, ses. Jeps. Hey, ham der, han skal ikke komme i vejen. Vent, hvad? Hvem fuck? What the fuck, Mini? What the fuck, Mini? Dumme svin. Ej. Han stod i fucking vejen, hvor han irriterende. Den gamle nar. Brian, nu skal lægge videoen op på Facebook eller på YouTube. Han er gået. Okay, jeg tager bare lige en tur rundt her, sådan her. Så får jeg nemlig drejet noget bedre. Hey, Oliver. Ja? Han er ikke en nar, ham der, du sagde, der var en nar. Han er en spasser. Nej, han er en bøjs. Altså, nogle gange er mange ting i livet bare noget bøjs. Og ham der, han havde noget bøjs i sit liv. Det er derfor, han er bøjs. Hvor lang tid har jeg egentlig filmet? Det ved vi ikke. Nu skal jeg ud i vandet. Altså, sikkert en time eller sådan noget. Det havde vi en, Mini, kan du huske den? Den var bare i helt sort skærm. Ja. Jeg skal ud i vandet nu! Det skal jeg se, om jeg... Nej, jeg skulle af! Det har du vist ikke lyst til. Mini, så er det din tur. Der kommer Mini. Der er en eller anden med trailer. Fuck, jeg er ude i vandet, mand! Bare bliv ved med det, Mini, vi kommer. Mig og Oliver, vi kommer. Jeg ved ikke, hvor langt nede jeg er. Nej, det ved jeg sgu heller ikke, men vi kommer, rolig. Fuck, det er helt underligt at være nede i vandet, mand. Ja, det er bare helt sort, ikke? Og jeg slap dog af i kilometer, mand. 300. Jeg røg ned i vandet, yes! Jeg ryger også ned i vandet, håber jeg på. Jeg kan ikke engang se dig, Oliver. Holy shit. Jeg kommer nu, håber jeg på. Og jeg er længere nede end dig, Oliver. Det er meget. Fuck, man, I er langt nede. Ja. Og prøv lige at være inde i kabinen, mand. Du svinger rundt. Ja, tak! Prøv lige at gå indenfor i kabinen.
Wow, fucking syg fornemmelse. Fuck, tænk, hvis det var real life, man. Ja, jeg ved ikke, hvor meget jeg har skadet i det hele. Det her, det er sådan, jeg føler, når det er, jeg drømmer, oh, helt seriøst. Og det går bare hurtigere og hurtigere. Det regner hernede, og du har lagt mærke til det, Oliver. Rigtigt, mand. For hvis man så lige har spist aftensmad, men så lige fik sådan en tur der, da. Så kommer man ud, så kommer man ud, for så var en karusel, så kommer det første, man gør, når man kommer ud. Kommer tættere og tættere på mig. Ja, Mini kommer også tættere på mig. Er du nede på bunden, eller hvad? Hallo, prøv lige at tænke, hvis man tager sådan en tur der, og så lige det første. Jeg tror ikke også det første, men nogle folk, de vil gøre, når de kommer ud. Alex, du kommer tættere på mig. Oliver, han kommer bare længere og længere væk fra mig. Hvor langt er jeg indtaget nede? Du er fucking langt ned. For mig. Oliver, han er snart. Det her bliver man sgu da rundt også af, mand. Ja, jeg skal se. Har I lagt mærke til, at der er skyer i vandet? Ja. Ja. Og det fuck, det her det er vildt. Fuck, man, det er surrealistisk, det her. Så YouTube, nu kender I altså den glitch. Nå, YouTube, skal vi lige have en enkelt tur mere i vandet? Der er, ja, faktisk, der er faktisk også nogle steder, hvor man skal køre på fuck, vandet. Man, nu er jeg ved at være svimmel, mand. Bror, jeg skal køre Eurotruck, mens jeg er svimmel, Oliver. Alex, Alex. Det er sgu da en syg idé, mand. Alex, så bare vent, og gutter, vi skal lige snurre 30 gange rundt om mig selv. Okay, det gør vi lige. Så parkerer jeg bare lige her. Åh, så du det? Ja, men jeg parkerer bare lige her, så. Ja, det gør jeg egentlig også. Jeg er snart færdig med at prøve at spille, og så skal jeg skynde mig ind på gården. Og så skal jeg så gøre klar til at køre okay, her to på marken igen. Vent på mig, vent på mig. Og så begynder jeg sammen baller sammen. Den en. Hende. Jeg vil det her. Shit. Kæft, det er vildt. Det her, det ser bare viskold. Altså, det ser bare viskold, altså. Hallo. Nu skal jeg ud og køre. Jeg er rundt tosset. Så kører vi fandme. Fuck, man. Oliver, du kan godt klare det. Jeg kan ikke. Fuck, man, jeg er svimmel at køre. Ja, tak, Alex. Ej, hvad fanden er du så lækker at køre, mester? Jeg kan ikke for det. Wow. Du kan da bare lade være med at være rundt tosset. Og jeg skulle allerede ikke rundtosset mere. Ja, altså, Mini, vi skal ned i vandet. Er I røget ned i vand? Mini, jeg kan se dig! Mini, jeg overhaler dig! Mini! Nej, jeg joiner jer. Mini! Hvor er du, Mini? Jeg er langt op, Alex. Jeg kan ikke engang se dig. Oh fuck, jeg er tæt på dig, Mini. Ja, jeg fløj bare hurtigt, Anja. Jeg flyver bare hurtigt ned. Fuck, men jeg kører stadig. Mini, jeg kan se dig. Hallo, prøv lige at se kilometertælleren, hvor hurtigt jeg kører. Hvem er det, der ryger op af? Det er mig. Prøv at tryk 6. Oliver. Så I er nede ved hjulet. Oliver. Prøv at kigge på kilometerne, når du falder ned af. Prøv at se, hvor højt din er op. Ja, yeah, nogle gange. Så gå ind i kabinen, jo længere du kommer ned, jo sjovere bliver det. Oh shit, det gør en rundt også, Oliver. To, det er kedeligt. Har I lagt mærke til det? Hvad med 4'eren? Prøv at trykke 4. Den er sgu da kedelig. Ja. Prøv at trykke 8. Prøv at trykke 8, så ser I bare vejen over. Nå, men prøv lige at trykke 3. Helikopter. Ja. Kæft, det regner langt ned i helvede, mand. Oh, ja. Vi ser bare vejen. Hallo, jeg kigger på vejen. Jeg bremser. Det fedeste sted, det er inden i. Ja. Jeg har trukket håndbremsen, det hjælper ikke. Ved hvad, ham der sidder i den her bil, han må være fucking rundtosset. Yeah. Og den person, der sidder i bilen, det er dig. Har I lagt mærke til, at man ikke får særlig meget, man ikke får særlig meget skade af at ryge vandet? Ja. No shit. No shit, your luck. Jeg skal prøve det igen, Oliver. Jeg drejer lige rundt om mig selv 30 gange. Ej, det er så kedeligt, mand. Jeg tror, jeg gjorde det 60 gange eller sådan noget. Nå. Men det var fordi, du ikke var rundtosset nok. Så tag en pind. Ved du, hvad der gør dig mere rundtosset? Det er, hvis du kigger ned på for eksempel en fodbold, og så snurrer rundt om. Jamen, det er netop det, jeg siger. Du skal have en bestemt ting, og så snurrer rundt om det. Eller sidde i en kontorstol, så får en til at køre rundt. Så jeg parkerer lige her. Jeg bliver helt dårlig, når folk gør det. Jeg har prøvet det. Jeg bliver så Alexander, dårlig. Alexander, vi kører på samme tid. Jamen, jeg skal bare lige være lidt svimmel. Ja. Jeg blev så svimmel, fordi jeg havde sat mig i sådan en stol op på skolen.
på min gamle skole, så var der en, der drejede mig rundt, så blev jeg så svimmel, så jeg gik ind i dør, sådan en jerndørkamp, så jeg fik en bule i panden. Jeg kunne ikke se en skid, alt det kørte bare rundt. Da jeg skulle kigge på en klassekammerat, jeg så 45, jeg så ham bare 45 gange nærmest. Det var... Nå, man blev ved at rundtøje sig og sidde i en kontor, sådan en stol. Ja. Øj, man får det sådan helt dårligt. Fuck, jeg er svimmel, mand! Åh, jeg holder lige på kanten, mand! Så Oliver, lad os køre. Ja. Oh shit. Oh shit, Oliver, jeg kan ikke køre! Jeg har den. Puha. Puha. Oh shit. Hvordan fanden er det, du kører, Oliver? Jeg skal fandme se, hvordan I kommer flyvende igennem det der sving dernede. Hold da, nu kommer jeg ned i vandet. Ja, Oliver, kom! Alex, kom ikke! Nej, desværre. Jeg har kun skadet 17%, det er fandme 20%, det er ikke nok. Jeg har kun skadet 100%. Alex, prøv at blive liggende. Jeg har kun skadet 100%. Ja. Mini, du kan bare komme med, så skal vi begge to flyve ud i vandet. Ja, jeg kommer. Mini, prøv at tænke på, når vi har drukket. Jamen, så brækker jeg en af jer. Hæft, jeg får det dårligt nu. Har du det helt dårligt? Ja, for sat. Jeg hader så lad være, du skal, hvis du bliver ved med at snurre rundt, så brækker du dig til sidst. Det er mig, der kommer, Alex. Du brækker dig til sidst, hvis du bliver ved med at snurre rundt, så brækker man sig. Ja. Du kan også bare snurre så mange gange rundt, så du selv falder af sig selv. Sådan du selv sådan falder ned på jorden. Er I klar? Ja. Bare selv smider dig. Ja, jeg har kørt. Jeg kører bagerst, fordi så kan jeg få jer begge to med på filmen. Og jeg får en lastbilen på 6'eren. Der jeg får en lastbilen, så kan jeg bedre få jer med. Køber du den så ikke? Ned i vand, dig. Oj. Åh, ja. Arh, jeg skubbede dig lige ned, mand. Åh, Oliver, dit dumme svin, jeg havde kommet ud i vandet, hvis det ikke var for dig. Ej, tak fordi du vendte mig. Det var så let. Lad os prøve igen, Oliver. Jeg bliver hernede. Yep, det gør du bare. Okay, YouTube, så tager vi en tur mere. Denne her gang, der bliver vi inde i cockpittet, YouTube, for at I kan se det. Au. Jeg var helt op på 500 km i timen. Hvordan fanden du kører, Alexander? Det ved han ikke selv. Au. Jeg var op på 1000 km i timen. Jeg nåede helt op på 2000 km i timen, der røg ned vandet. Jeg har en idé. Så sætter jeg min gem til der, hvor jeg, så jeg holder klar til at køre. Nå, jeg kører. Vent. Jeg skal lige sætte den gennem. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, jeg får ondt i maven lige nu. Ved ikke hvorfor. Det er nok fordi, vi har drejet rundt. Jeg har sgu ikke drejet rundt. Nej, men det har vi jo. Og det har du sikkert forestillet dig, hvordan det er. Ja, det. Jeg sidder og forestiller, hvordan jeg sidder og har det derinde. Jeg sidder bare blevet helt øde. Fuck, I er langt op, mand. Jeg var fucking langt nede, mand. 14.005. Oh shit, jeg var ned. Der kommer Alex snart flyvende ned. Hey, prøv lige at gå ud af din bil, Mini. Ej, på et stykke tid, der ligner det, at vandet det skyder af dig. Hey, Oliver, kommer du også ned, eller hvad? Ja, jeg kommer ned nu. Oh shit, hvor langt ned kan vi lige flyve, mand? Jeg er nede på, jeg 17. ved ikke hvor dybt. 17. Hos mig, Oliver, der er du 19. Oliver, han er også 20. 20 nu? Ja. Min, den siger kun 17. 21. Og jeg hælder faktisk ind på dig. 22. Kæft, du falder hurtigt nu. Mig? Ja, Alex han flyver. Jeg er også nede i vandet, drenge. 24. Sad. Fuck, men det her er en surrealistisk oplevelse. Jeg blev helt svimmel. Jeg brækker mig. Hallo, vi skulle da næsten have ham dernede. Han ville sgu da blive pikket rundt os af det her, mand. Hvem? Dig. Mig? Ja, det tror jeg, du vil. Oh my god, Oliver, prøv at dreje på rattet. Du får bare en surrealistisk kamera. Med musen helt vildt hurtigt. What? What?
Oh my god. What? Jeg kan ikke engang se jer oppe i... Selvom jeg trykker 6, så kan jeg ikke engang se jer. Jeg kan fandme heller ikke se jer, men... Alexander, han er 20.000 fra mig. 22, siger min. Og jeg hælder bare ind på mini hele tiden, mand. Ja, lige pludselig kommer der bare flyvende. På et eller andet tidspunkt. Nu er jeg rigtig tæt på mini. Wow, mini! Wow, du kunne være der! Jeg så dig, mini. Jeg så ikke engang dig, Alex. Jeg kom med så meget fart, at du bare lignede en flue. Nå, Oliver, lignede han en flue, eller hvad? Oliver røg ud af mit synsfelt. Hvem er mig, Alex? Du er... Det er på 10, 11. Ja. Oliver, han er på 43 ved mig. han er ude af min radar. Oh, fuck, du er langt ned. Du forfølger også mig, mini. Det er du også, ja. 46. Ja. Jeg kan ikke join. Europe 1 og 2, den er fuld. What the fuck? Fuck, det er det genialt, det er. Det er begge to er på 2.300. Okay, Oliver, du er på 50 nu. Ja, og Oliver, han er på 86 med mig. 86, men... Skal vi nå op på 100.000? Skal vi nå op på 100.000? Kommer du alligevel til? Fuck. Hvad med mig? Kommer jeg længere ned mod dig, Alex? Nej, du kommer længere op. Åh, 100.000 har jeg ramt ved Oliver. Hold da kæft, du er da godt. Hvad er det, I sidder og laver? Funny video! Du skal se videoen. Jeg viser jer videoen lige meget hvad, og vi så ikke kan høre det eller ej. Fucking vis det til jer, mand. Fuck, det er surrealistisk. Jeg skal altså lige nu op på 100.000. Jeg er oppe på, på 1200.000, Oliver, ved dig. Oliver, jeg er oppe på 1200.000 ved dig. 13.130. Oh shit, der kom en ny. Hold da op, ham er jeg langt væk fra os. Ham er lige så langt som Oliver fra. Hvad for en by? Vi er i Göteborg. Göteborg, inde på server 2. Ja, okay. Oh, der kan jeg ikke. Ja, tak, jeg når de 100.000 ved mini. Jeg når de 100.000, det kom nu, jeg når det. 150.000. Oh shit. Jeg skal også ned for de der 100.000 der, hvis jeg kan. Oh, oj, Oliver, han er ude af min scream. Kig ind i cockpitten. Oliver, vi er på 100.000. Han er på 180.000 med mig. Oh, jeg når de 200.000, jeg når de 200.000 med ham der Ahmed. Oh, det 200.000, jeg når lige lidt. Oliver, jeg når 100. Alexander, du når de 200.000 nu. Oh shit. 200.000! Jeg skal have Oliver med ned på de der 100.000 der. Ej, det gider jeg fandme ikke. Oh my god. Kæft, du går langsom, mini. Ja. Jeg tror bare, jeg bliver ved med at svæve i det samme sted hele tiden. Jeg står på broen og prøver at kigge ned til jer. Det kan jeg ikke engang. Oliver, skal vi nå op på de 300.000? Ej, det gider vi fandme ikke. Jo, fandme i orden, vi skal. Lige snart jeg når de 200.000, så hopper jeg tilbage i... Jeg skal lige nå de 300.000, hvor det var, hvis han ikke forsvinder. Håber jeg fucking ikke kan. Det vil være en awesome rekord. Jeg gider ikke gå ned under, de hører One Direction. Ad. Hvad hører de? 200.000, der forsvinder jeg. Oh, hvis du har sagt det til en, hvis du vidste, at en fra min klasse havde været der, ikke, så har jeg fandme slået dig ihjel. 300.000, Alexander! 300.000! Så har jeg slået dem, der har hørt One Direction ihjel, mand. Okay, hallo, prøv lige at høre, hvad turen den vil tage på F7. Den vil tage 212 timer og 21 minutter. Hvad er det, mand? Jeg er oppe på landjord igen. Alex, vi er kun 35,7 m fra. Oliver, han kommer bare tættere og tættere på. Jamen, jeg er ikke nede vandet mere. Det er jeg heller ikke. Ej, velkommen til landet. Jo tak, jeg tager lige en tur mere, hvis det ikke gør noget. What? Hvad skal der ske, drenge? Jeg tager sidste tur, så vil jeg hoppe.
Ja, jeg hopper også ud og stopper i min YouTube-video. Og det regner helt sindssygt, så det bliver ekstra sjovt for mig. Så kører der til. Lorte lastbil, du har. Mig? Ja, dig. Men jeg er heller ikke selvautomatisk. Jeg har ikke selvskiftende gear, vel? Vi ses! Jeg døgner dig. Ja, ja! Nej. Nej. Men jeg bliver nødt til at... Jeg skal ned, før da jeg stopper den her video. Om den så bliver 3 timer. Og jeg kan se jer deroppe. Du kan ikke se mig mere, fordi nu kører jeg igen herovre fra værkstedet. Jeg skal fandme nu derned. Jeg skal ned i det. Jeg kommer og joiner jer. Jeg falder bare til. Jeg trykker bare speederen i bunden. Hvor du henne af, Mini? Gøteborg sammen med Alex og Oliver. Nå. Langt væk jo. Jeg skal hele vejen til Frederikssund, tror jeg den hedder. Frederikssund? Ja. Ja, så derfra. Jeg kommer til Gøteborg. Ja. Jeg er helt oppe i København nemlig. Ja, okay. Holy shit, jeg bliver helt rundt. Jeg kommer nu! Jeg kommer også, hvis jeg kan. Jeg er bare overhovedet ikke særlig langt nede, mand. Der er en eller anden, der skriver, wow. Why? What the fuck? Nej, sådan en idiot, mand! Åh! Var der en, der kørte i vejen for dig? Ja! Nå, YouTube, ved I hvad det er? Det var sgu alt for mig. Vi slutter i den her vilde oplevelse. Tak fordi I så med. Subscribe og like for flere funny moments, og... Ses YouTube! Easy! Du gik lige forbi mig. Yep. Ej, vi er tror lige... Easy peasy. Squeezy. Lemon squeezy. Nej, jeg prøver sgu igen. YouTube, tak.